Hvad så altså, velkommen til episode 3 af mig og min lillebror serie, og i dag skal vi simpelthen bygge en farm. Men til at starte, skal lige dræbe min lillebror. Ej, for... Det er jo ikke det, jeg kalder dit lort. Hvad? Tag sammen lige lidt lort op. Men er vi skal bygge... Oh. Nu skal jeg... Jeg mistede min... pickaxe. Nej, den er her. Vi skal bare, lidt ned, så skal vi lære den der farm der, og jeg ved, hvad skal vi have det? Skal det ikke bare være seeds, vi skal have? Et eller andet. Så det bliver højst synligt seeds. Ja. Ja. Så jeg skal sige, I kan gå ind og følge mine Twitch, der vil jeg lægge til nede i beskrivelsen. Jeg har næsten 100 followers, det vil jeg rigtig glad, hvis I gider ikke gå ind og follow. Jeg gider lige ikke, når du stinker. Ej, Bastian! Dit fucking kål! Snak ordentligt. Ja, men så... De tænker jeg, det er han. Ej, Bastian! Fuck af! Nu er jeg bange. Hvad? Nu er jeg bange. Nu, nej, jeg har ikke. Fuck. Ej, jeg synes ikke, de spiller shaders. Det er jo nok irriterende. Hva? Shaders, det gør det bare mørkt, når vi bygger. Eller miner. Fuck, du miner meget. Det er bare der her langsom. Hva? Kom nu ned og hjælp. Ja. Skal jeg tage faklerne? 1, 2, 3, 4. Hva? Nej. 4. Eller skal du ikke? Ja, vi tager den 5 bred. Ja, nu, der skal heller ikke være mere bred nu. Nu skal du bare mig den vej der. Okay. Nå, skal den være så bred? Ja. Hvad sagde du? Nej, Bastian! Din! Ej, Bastian, stop nu. Du sagde, at hun... Beep, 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 snak pænt, eller snak dårligt. Nej, Bastian! Lad mig Jeg tror også lige, at tage alt det mad, der vi har. Nu har vi heller ikke mere mad, for jeg har taget det hele. Ja. Du skal ikke dræbe mig mere. Så lad mig slå mig. Du har en bøvs indad. Bastian! Ej, Bastian, helt sikkert! Nej, stop. Vi sidder lige op til her. Hey. Vi sidder lige op til her. Jeg er stor fan. Ja, jeg sidder stadig lige op til. Sorry. Det gør ikke noget. Hvad er det? Det er en af dem. Optager du en på Pace? Nej, jeg sidder lige op til en serie med min lillebror. Den er skidegod. Og vi sidder op der lige nu, så du er med på videoen. Sig hej. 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 Det var sgu ret cringe. Ja. Det er... kan vi... Jamen, jeg går igen. Ja, tak. User left your channel. Yes! What the fuck? Nå, men så kom der lige fan ind.
cringy as fuck. Nå. What? What the fuck? Ja, men ja. Tak Bertram, fordi du kom ind og gerne vil være med i videoen. Ja, det var ikke helt heldigt. Det var det mega heldigt. Jeg var en stor fan for helvede. Nå der! Dude, var det ikke der min fucking diamond pickaxe? Du gør lige sådan her, sådan den her, den dør, ikke? Bare slå i mor, så falder hun dør. Hvad? Bare hak den på mor, så gør det der pickaxe i stykker på et slag. Er hun det hård? Bastian! Du er... Ej, Bastian! Hvor mange liv har du? Gå med dig, jeg har et hjert. Skal du slå mig? Ej, jeg ser, ja, det er min dame pickaxe. Hvad? Jeg har taget en dame pickaxe. Nej, giv mig den. Giv mig den. Den er alligevel ikke med den. Den ligger der! Ja, du fik så min. Men det snakker vi ikke om. Den er den, må du gerne få. Ja, tak. Den der. Ja, tak. Nå, men ja. Kom i gang med at udvide. Så går jeg lige herop. Så går jeg lige ud og henter noget dirt. Dirty, dirty. Dirty, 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 dirty blondine. Ja. Jeg er sår lige, kom op og sår. Home, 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 home. Bo, jeg dræbte dig 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i løbet af den her episode her. Jamen det er fordi at jeg ikke 8 gange. Altså Griber, kan jeg ikke så hjælpe mig? Tak. Jeg tror der var noget der sprang. Ej. Ej, der var det ikke. Ja. Nå, er det sådan? Vi har ikke optaget. Jo, vi har så. Nej, vi skal lave om. Nej. Det er en joke. Nå. Det er bare overhovedet ikke. Nej, det. Nu har jeg også en fucking ting. Hvad laver du, man? Ikke noget. Fuck, laver du helt derhen? Jeg går ved at skaffe ting til den fucking farm der. Ja, okay. Nu kommer mor hjem. Hvad? Nu kommer mor hjem. Hun har været hjemme i 5 minutter eller sådan noget. Nå. Jeg må bare se hvor meget jeg følger mig. Hun vingede til mig igennem vinduet, ikke? Vel. Og der er to vandspænd. Hvad? Der har to vandspænd. Hun kommer lige over og drukner dig. Fuck af. Beep til. Snak. Grimt. Sådan, det er mega stort, det her. Nå, jeg vil gerne sige tusind tak, fordi jeg, der er 400 mennesker, der gider at sub til mig. Ej, fuck af! Fuck af! Stop med at slå på mig, eller jeg dræber dig. Fuck af!
skal du høre den? Jeg laver lige noget. Nej, det gør du ikke. Det stresser mig. Jeg er jo ikke stresset, når det er meningen. Hvad? Er den dum i den hoved? Nej, det er jeg mig. Eller... Det her, det giver mig stress. Så hold den kæft. 1, 2, 3, 4 Yes. This is how we do, yeah. Jeg skal noget. Selvfølgelig er vi ikke flere end to. Hvad? Ja, selvfølgelig ikke flere end to. Ej, Bastian. Det er samme. Ej, kan du ikke godt føle mig, at det der, det giver stress? Fuck, hun laver meget. Ja, okay, bare fjern det der. Ja, ikke? Det er jo kun, fordi du så fucking... Cobblestone, seriøst? Jeg fjerner også lige det her. Jamen det synes jeg lyder så meget dårlig idé. Hvis du miner en til cobblestone, eller en til stones, dræber jeg dig. Hvad? Ja, nu dør du. Du miner en cobblestone. Ikke efter du sagde mere. Jo. Hvad gjorde jeg? Jeg beviser, at jeg står bag dig. Jeg står bag dig. Stop med min. Der er nogen i kisten af de der. Ja, dem har, ja, der var hele to. Og det er dem jeg har plantet. Fed. Jamen da, skal vi lige gå over herover? Vi skal lige have designet dernede lidt. Ja. Vi skal lige have lavet noget om dernede, så det bliver pænt. Ja, din hund. Ej, og så sætter jeg en bakke. Hvor dumt, du hopper på den igen. Hvor mange gange har jeg lige hoppet på den i den her episode, mand? En. Ikke kun det der. Jo, jo, du sagde den her episode. Nå, i alle episoder. Nej, det ved jeg ikke. Ja, start. Ej, jeg hader den her mus. Det var dejligt. Den der ledning er sgu næsten ikke engang lang nok til at nå op. På musemåtten, altså. Er det ligesom de pikker der? Hvad fanden? Kan du ikke lige kaste noget af alt det der lort til mig? Det er det eneste jeg har. Men alt det der græs? Det har jeg jo plantet. Bastian! Jeg er mand med lige. Jeg er mand med sværet. Never come back. Åh, oh, gik faktisk. Min ting. Hvad? Min ting. Nej, Bastian, ej, fuck af. Helt seriøst.
Det er seriøst. Ja. Hvorfor fucking lige... Nå, ej, okay, det gider jeg ikke at prøve det der. Nå, men så bliver jeg bare dernede, ikke? Ja. Langt væk fra dig. Så? Nå, du død. Det giver da ikke mening. Hvorfor dør man af det? Fordi jeg giver dig crit. Hvor meget HP havde du? Jeg slog dig også. Har du taget alle mine ting nu? Ja. Nej, du den sagde, at jeg skal have et liv ved at hoppe ned fra en... En blok, sådan, altså. En blok, og så skadede jeg liv. Fed. Har du ikke taget nogen af mine ting? Du har taget nogen af mine ting, mand! Nej. Jeg har så. Din hund. Ja, du har så, mand. Hund. Hot dog. Jeg tænker, må jeg gerne ikke komme op igen? Jeg er på vej, din hund, ja. Hvor er det, gør du det? Det er vores fælde til monsterne. Ja. Nej. Ja. Du smadrer kraften i svær. Nej, Bastian. Nej, du kan komme der ned. Nej. Kan du lige give mig de der lige først der? Bum. Hvad? Aldrig. Gå nu væk, mor, vi optager. Du må gerne lige kigge op. Sådan. Hvad? Ja, din hund. Ja. Hund. Hun er... Du har smadret mit svær. Ja, okay. Siger vi det? Godt så. Nu skylder du mig et svær. Nej. Du sagde selv lige, men vi godt kunne sige det. Hvorfor brænder du sten? For at få det til fucking stone. Brick. Det er jo sten. Det er koblet stone. Det er sgu da stadig sten. Det er jo ikke en pæn blok. Den skulle lige så pæn som dig. Netop. Så er det derfor den ikke særlig pæn. Du sagde lige, du var grim. No shit, man. La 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 la.
Jeg mangler lige præcis 3 nu. Altså, hvad laver du? Hvad er det? Hvad laver du? Ikke noget. Hvad laver du, Bas? Ingenting. Ja, okay, hvorfor har du så lige sat de her ting rundt? Jeg vil lave flere af de der. Der vi har ikke brug for flere. Hvad? Ja. Jeg gør det alligevel. Fucking nej. Hvorfor kan vi ikke bruge dem? Nej, det er fordi du laver dem i sådan noget bøsse eller noget. Det er sgu da fucking. Okay, say sorry. Fuck, jeg fløj. Ej, nu er det 700. Sebastian, nu laver jeg lige det her. Nej. Du rører ikke det der nede. Stop. Nå. Det var bare et blok. Jeg mistede min fuck. Skal du tage lortet, mand? Jeg bruger det lortet, mand. Ej, så går det væk. Jeg kan ikke bruge det der til noget. Men det er jo trapper. Ja, hvad skal jeg bruge trapper til? Jeg ved ikke. Hvorfor giver det mig så det der? Hvad? Hvorfor giver det mig så det der? Hvad? Eller difficult, eller hvad fanden. Ej, Bastian! Bastian, ja. Helt seriøst. Ja, seriøst. Stop nu. Ja, seriøst. Ja, he ser jo shop nu, man. Okay, der er sgu lidt. Fuck det. Ej, det er rimelig ulækkert. Pius. Bastian. Lad være med at slå mig. Det
Swifties. Yeah. Sådan, nu er vi snart færdige. Ej, du skal snart rydde op her. Rydde op? Hvad snakker du? Ja, det er ikke særlig pænt. Jeg har to af de her lover. Det ved godt, det er mig, der gav dig den. Prøv lige at slå mig. Hvorfor? Hvorfor? Gider jeg ikke at slå dig? Bastian, kan du ikke godt lade være med at slå mig? Bastian! Ej, Bastian, det er jo ikke engang sjovt! Så mangler jeg to trapper! Altså, der er så nogle ting, der ligger dernede. Nå, altså, kom lige herned og se, hvordan det ser ud. Ja, det er fint. Stod lige der, som om du er i gang med at farme. Hvad? Stod lige der, lad som om du er i gang med at farme. Hvad? Ja. Tak. Bare stop. Så vil mig og ham sige tak, fordi jeg spiller på den her episode her inden for min vores serie. Og tak fordi jeg som husker at smide et like, husk at smide en kommentar, husk at sub, husk at... tak fordi jeg så med. Hej.